Jeg har valgt at tage et citat med fra Steve Jobs. Steve Jobs, han er Apple-stifter, nu afdød. Han var en meget speciel herre. Og han, jeg synes, det var så skægt, at man kunne finde noget fra hans mund, som handlede om mindfulness. Det synes jeg faktisk rigtig meget, det gør, det han har sagt her. Han taler om, at man skal bruge den korte tid, vi har her på jorden, skal man bruge med omhu, sådan så vi kommer til at leve efter vores egen indre kerne, i stedet for at leve efter det, som alle andre mennesker synes, vi skal. Og det har han jo selv rigtig meget gjort. Det var derfor, han nåede dertil, hvor han nåede. Blandt andet så tog han et kursus i kalligrafi midt under hans lange tekniske studium på universitetet. Og det synes folk var fuldstændig åndssvagt, at han gjorde det. Men det gjorde han, fordi han kunne mærke, at det var det rigtige at gøre på det tidspunkt. Han lyttede til sin indre stemme. Og det var det kalligrafikursus, som gjorde, at han senere kunne udvikle de meget smukke skrifttyper, som Apple-computerne jo var de første, som lancerede i sin tid. Så der kan man sige, at det er en super god case, der viser, at når vi følger vores indre stemme, så kan vi faktisk komme til at skabe noget, som er rigtig, rigtig smukt og kreativt, og noget, som er helt unikt for os lige præcis. Men hvis nu vi hele tiden lader os koste rundt i manesien af, hvad andre mennesker de synes, vi skal, jamen så bliver vi jo egentlig en slags kloner. Ikke? Det kunne vi risikere at blive. Og på den måde synes jeg, at det er godt at huske på det her, også når vi underviser ude på alle de her forskellige hold, I nu underviser på. Fordi det er jo også meget ofte nogle lidt specielle mennesker, vi underviser. Og nogen, som faktisk har brug for noget opbakning til at være unikke. Det kan mindfulness gøre for os. Så vi kan få, vi har sådan lidt et redskab til, at vi kan tale ind i det der med at være et unikt menneske. Det er noget af det, som er meget væsentligt for mig og i mit mindfulde virke. Lidt om, hvorfor vi overhovedet skal have mindfulness. Skygger jeg lidt for dig? Jamen, det gør jeg. Ja. Trivsel med mindfulness. Hvordan kan det være, at man kan få højere trivsel med mindfulness? Det kan man, fordi det handler om nervesystemet. Og det er jo det er en af de slides, jeg lige har taget ind sådan. Så, fordi jeg tænkte, det skal vi lige have med. Fordi vi snakker jo om, altså mange af de eksempler, vi har i vores kursusmateriale, mental sundhed, handler om angst. Og det er fordi, jeg har været nødt til ligesom at tune min egen hjerne ind på, hvad er det lige, vi skal. Vi kan ikke undervise et koncept, hvor vi skal ud og undervise i alt. Og derfor så har jeg bare brugt social angst som et eksempel, og så kan man jo så sprede det ud til alt muligt andet. Men uanset om det handler om stress, eller angst, eller depression, eller OCD, eller spiseforstyrrelser, så er nervesystemet med på banen. Det autonome nervesystem har groft taget to baner. Vi har en bane, der hedder sympatikus. Det er den, som står for kamp-flugtsystemet. Og så har vi en bane, der hedder parasympatikus. Og det er den, som står for sådan lidt mere afspænding og gå imod søvn og afslapning og sådan noget. Mindfulness påvirker hjernen på en sådan måde, at det parasympatiske nervesystem, det bliver vagt. Faktisk så kan man sige, at når man trækker vejret bevidst, sådan har den her bevidst, og det, vi prøver det om lidt, så I ved, hvad jeg taler om. Når man går ind og putter sin opmærksomhed bevidst ind på åndedrættet, så vil der ske det, at stresshormoner trækker sig tilbage fra et område i hjernen, som hedder hippocampus. Og hippocampus, det er et område i hjernen, som vi bruger til at man kan sige, at vi behandler indkommende data med erfaring og kobler de to ting. Hvis hippocampus er oversvømmet af stresshormoner, hvilket de er, hvis vi har angst, stress, depression, lider af en spiseforstyrrelse, drikker for mange bajere, alt det der, alle de der forskellige forstyrrelser, vi kan have, så betyder det faktisk, at vi ikke kan behandle indkommende data med tidligere erfaring. Så smutter nervesystemet ned i amygdala, som er kryptohjernen. Og det er så den, der står for den anden del af nervesystemet, kamp-flugtsystemet. Nu kan I måske se, hvorfor mindfulness er ret smart. Det kan simpelthen være en hjælp til, at vi får adgang til den del af nervesystemet, som gør, at vi kan spænde så meget af op i vores hoveder, at vi kan begynde at forstå noget nyt om de indkommende data.
Og det er her, den kognitive metode kommer ind. Så mindfulness, det er en, det er også derfor, mindfulness er en del af tredje bølge. Man kalder det tredje bølge inden for kognitiv metode. I gamle dage, da man startede med at lave kognitiv behandling herhjemme i Danmark, der havde man ikke mindfulness. Det har man haft inden for de sidste 10-12 år. Så tredje bølge erkender, at mindfulness er den anden side af det der med tænkning, hvor den kognitive metode er sådan lidt mere, man kan sige, lidt mere teknisk, maskinel, hvor mindfulness går simpelthen direkte på nervesystemet. Så det er derfor, det er en god idé, at vi kobler de to ting på en eller anden måde, og jeg vender tilbage til, hvordan I kan gøre det. Nå, så står der noget om bæredygtighed, det er fordi, det har været holdt, det er et andet foredrag. Det gør ikke noget. Bæredygtighed, det er en god ting, også for mennesker. Og bæredygtighed, det kunne I jo også godt faktisk tale om med en hvilket som helst kursist i virkeligheden. I kunne tale med mig om det. Har jeg bæredygtighed i mit liv? Det har jeg jo ikke nødvendigvis hele tiden. Er det en bæredygtig beslutning at arbejde 65 timer på en uge, når man har en søn på 14, som bor derhjemme? Men ikke nødvendigvis. Det er ikke helt balanceret. Men så kan det være, at min bæredygtighed den går op, fordi vi gør noget andet så ugen efter. Men det kan man faktisk godt snakke med folk om. På hvilken måde er der egentlig bæredygtighed i dit liv? Er der god balance mellem det, du giver ud og det, du tager ind? Det er super godt sidespørgsmål. Det var en af dem, som vi egentlig kunne sætte i en af de der små bokse, som er din idé. Er der egentlig balance i din bæredygtighed rent personligt? Så skal vi lige forbi lidt definition. Definitionen hernede, det er en kort udgave af Jon Kabat-Zins. Han ligger her. Jeg har taget en af hans bibler med. Der, I kan, jeg tror, jeg har 20 kilo bøger med, som I gerne vil bladre i. Alt det, der ligger her, det handler om mindfulness. Jon Kabat-Zinn, han definerer mindfulness som en særlig form for opmærksomhed, som man giver på dette nu, uden at vurdere. Det der med uden vurdering, det er næsten det sværeste. Det er der, hvor vi ikke siger, at det er godt, at solen skinner, og det er skidt, det regner, for eksempel. Eller godt, jeg ikke har angst. Hvor er det godt, jeg er så lykkelig. Eller hvor er det godt, jeg har mit gode helbred. Det er alt sammen vurderinger. Lige så snart vi begynder at vurdere, så sker der noget i vores hjerne. Så kommer den på overarbejde. Også hvis vi vurderer på andre. Jeg ved ikke, om I nogensinde har prøvet. Hvad sker der egentlig med, det er måske mest kvinder, der gør det. Hvad sker der med kvinder, når de sådan lige får øje på sig selv inde i butiksvinduet, når de går forbi? Så begynder man lige at vurdere lidt. Hvis man er i rigtig godt lune, så vurderer man, knald godt, du ser godt ud i dag. Eller hvis du vurderer på en anden kvinde, der kommer forbi, en der ser rigtig, rigtig godt ud, og så bagefter kigger på dig selv inde i butiksvinduet, hvad sker der så? Så kan det være, at sammenligningen falder ud til den andens fordel, og så bliver man ked af det. Det er faktisk et meget, meget banalt eksempel på, hvad der sker for rigtig, rigtig mange af vores kursister også. At de hele tiden vurderer på deres eget liv og sammenligner med andre. Det kan mange af mine kursister, de har gjort det. De siger til mig, at det er jo noget andet med dig, Marie, fordi du har jo ikke angst. Og du er jo, jeg kan huske en, vi har oppe i Aalborg, han sagde hele tiden til mig, jamen Marie, du er jo normal. Så du har jo ikke de problemer, jeg har. Jeg har jo infantil autisme, og desuden har jeg social angst. Så jeg har jo nærmest papir på, at jeg er syg. Så han kom meget sådan til sådan at læne sig ind i det her sygdomsbegreb. Og jeg sagde til ham, jamen altså, med den historie, du har fortalt mig om din barndom, så synes jeg faktisk, at du har nogle fuldstændig normale reaktioner. Du har nogle fuldstændig normale reaktioner på et meget normalt, på et forholdsvis sygt barndomsliv. Det er dit barndomsliv, der er sygt. Det er sgu ikke dig, der er syg. Det tog altså et par år, før han ligesom ville begynde at acceptere, at han egentlig ikke var syg. Og kunne begynde at sige, at nå ja, det kan være, at det bare er, som det er. Og jo mere mindfulness vi lavede sammen, jo mere kunne han egentlig holde op med at vurdere, både på mig, men også på sig selv. Så det gjorde egentlig, at hans liv blev mere balanceret, at han stoppede vurderingen. Ovenover, der har vi en formålsbeskrivelse. Formålet med mindfulness, det er, at vi skal øge vores bevidsthed, så at vi kan blive i stand til at reagere ud fra et aktivt valg. Og det der med at øge bevidsthed, det ved jeg, det har Birk også talt om i dag.
Det gjorde du i hvert fald sidst, hvor jeg var her. Er det ikke rigtigt? Ja, der talte du om det ind omkring det her med den mentale sundhed og også ham der Antonovsky. Mm-hmm. Ja, Antonovsky. Der var også noget omkring noget bevidsthed der. Så mindfulness og kognitiv metode og Antonovsky vil faktisk det samme sted hen. Det her med at øge bevidsthed, det er en god idé, at man bliver mere og mere bevidst omkring, hvad det egentlig er, man har gang i. Det kunne være skønt, hvis vi kunne pege et sted hen og sige, bevidstheden her skal gerne vokse. Det kan vi desværre ikke. Fordi vi ved ikke, hvor bevidstheden sidder henne. Hjerneforskerne har ikke fundet ud af det endnu. Men vi ved godt, hvornår vi er ubevidste. Hvis I nogensinde har prøvet at være i narkose, så ved I, at når I er i gang med at vågne op, så er I sådan i sådan lidt vattet tilstand, og det er svært at finde ud af, hvor man er henne, og man kan ikke rigtig træffe beslutninger, man kan ikke rigtig tænke. Det er en form for ubevidsthed. Eller hvis man er meget fuld, hvis I nogensinde har prøvet det, jeg har prøvet det, da jeg var ung, og man er meget fuld, så bliver man lidt ubevidst, og ved ikke rigtig, hvor man er henne, og kan træffe dårlige beslutninger. Jo højere bevidsthed man har, jo bedre er man til at træffe beslutninger. Her der kommer den kognitive metode faktisk også ind, fordi den kognitive metode går efter, at vi skal slippe automatpilot til fordel for at gå ind i nogle aktive valg. Og det har vi så den kognitive model. Jeg tror jeg lige, jeg vil tegne op nu. Har vi ikke sådan nogle tusser der? Sådan? Nå jo. Jo, du har det. Og det er, fordi, jeg bruger den som stativ til min video. Skal du bruge mere end den ene i aften? Jeg har faktisk bestilt en mere til. Tusind tak. Du tegner hele tiden. Jeg tegner hele tiden. Nej. Det gør jeg. Og jeg er så bange for det. Jo, det var ikke nok. Ganske kort, den kognitive grundmodel. Der er dobbeltpile mellem alle de der udtryk. Det er det, du har oppe på den der tavle, eller på den her form. Det her. Noget, man får. Det kan I sagt, tror jeg. Ja. Jeg ved ikke, om det er der i forvejen. Selvfølgelig er det jo det. Men nu har jeg jo lavet det om. Det har jeg jo sagt. Ja, det har jeg jo sagt hele tiden. Så hvis jeg slår op på side 28. Altså, alle mine slides, dem må I gerne få. Dem tror jeg ikke er nogen steder. Nej, slides er ikke, og jeg tror også nok, at det er slides, jeg har brugt. Altså, dem skal vi nok få sendt ud, og jeg får mig rigtig, så skal vi nok sende dem ud. Men altså, de fleste ting vil være i... Alle modellerne, de er... Og mindre laver alt ting over. Det har jeg ikke. Det er kun mit foredrag, jeg lavede op, fordi jeg blev klogere undervejs. Er det svært? Han? Ja, jeg er skidesvær med at gøre. Han kæmper med mig, det gør han virkelig. Hvis man bliver grebet af en følelse, for eksempel angst, så kan den følelse gøre, at man har nogle bestemte tanker. Men det kan faktisk også være modsat. Det kan jo være tanken, det går galt. Hvis tanken er, det går galt, så er det jo ikke så sært, at man kan opleve angst lige i den givende situation. Der siger vi inden for den kognitive metode, at det her det er en negativ automatisk tanke. Den er faktisk lidt ubevidst. Og det er den, fordi man er præget af mange forskellige ting i sin baggrund, og af mange forskellige ting i sine grundantagelser. Ens baggrund, det er alt, hvad vi har levet. Helt før vi blev født, og hele vejen op, ja faktisk før vi blev født. Jeg har en lærer, som blev skadet, imens hun lå inde i sin mors mave, af det er angrebet på den franske skole i København. Mm. Det blev hun traumatiseret af, da hun lå i mors liv. Hun underviste mig i psykoterapi i sin tid. Det synes jeg er enormt interessant, at man kan blive skadet, imens man ligger i mors liv. Det vil sige, fra før vi blev født, og så helt op til i dag, der har vi vores baggrund. Alt det, vi har oplevet, har gjort, at vi har nogle bestemte grundantagelser. Baggrund og grundantagelser går faktisk ind og bliver sådan en slags... Se, det er sådan et sæt briller. Så kigger vi faktisk igennem de her briller, og så ud på en situation, som så gør, at tanke, følelse, krop og adfærd går i gang. Så kan I måske nok se, at det her optik meget nemt kan blive lidt ubevidst. Hvis ikke vi er klar over, hvad der ligger oppe i den her bagage, og det er der rigtig, rigtig mange af os, der ikke er klar over. Det er jo, altså selv når man har gået i terapi i 20 år, så er der stadigvæk noget, der kan overraske en. Mm. Det bliver man jo aldrig nogensinde færdig med. Men det er godt at vide, at man kan være ubevidst. Og så, når man ved, at man kan være ubevidst, så kan man gribe til mindfulness.
Fordi i og med, at man sætter sig ned og tager det roligt og trækker vejret og kigger på tingene, I får en model lige om lidt om, hvordan vi kan kigge på tingene, så kan man rent faktisk øge sin bevidsthed om den givne situation. Så det er formålet med mindfulness. Ganske, ganske kort. Mindfulness er mindst to ting. Det står der også lidt om. I har noget materiale om mindfulness i, på det, der hedder mødegang 3. Der er dels en hel masse redskaber, som vi kan bruge til at træne nærværet. De redskaber, de er delt op i, nu skal jeg se, om jeg foregriber noget. Nej, det gør jeg ikke. De er delt op, groft taget, i to forskellige bunker. Den ene bunke, det er alle de formelle øvelser. De formelle øvelser, det er for eksempel et åndedrætsanker. Det kommer I til at prøve lige om lidt. Et andet formel øvelse, det er en kropsscanning. I gamle dage, i 80'erne, der hedder det afspænding. Så alle jer, der har prøvet afspænding, I har prøvet kropsscanning. Kært barn har jo fantastisk mange navne. En anden formel øvelse inden for mindfulness, det er stilhed. At man simpelthen sidder i stilhed. De formelle øvelser skal man ikke kaste sig ud i med sine kursister, hvis ikke man er uddannet til det. Men de uformelle øvelser, no problem, bare go for it. Og der er mange uformelle øvelser. Det er alt det, som vi kan gøre med fuldt nærvær. Det er mit plads. Ja. Det kan jo for eksempel være, at vi indbyder vores kursister til at undersøge, hvad det egentlig er, de har i glasset, før de kaster det ned i halsen. Det er da en god idé. Prøv at drikke med fuldt nærvær. Prøv at duft til teen, eller mærk varmen, og sådan nogle ting. Det er jo fint, det er jo efter sig bare at bruge sin opmærksomhed på det, der er her lige nu. For det er det ene. Mindfulness er redskaber til at træne noget nærvær. Og så er det også en indstilling til livet. Og her synes jeg, der er noget, der er rigtig, rigtig spændende for jer, som skal undervise i kognitiv metode. Indstillingen til livet kunne man for eksempel line op som de principper, som ligger inden for mindfulness. De principper her, de er lined op i jeres materiale. Der er seks grundprincipper inden for mindfulness. Jeg ville jo synes, at det var fantastisk, hvis I brugte det som grundlag eller som principper for jeres undervisning i kognitiv metode. Hvis nu man nærmest hængte op på opslagstavlen og sagde, herinde i det her rum, hvor vi skal arbejde med vores angst eller vores depression, eller hvad vi nu skal arbejde med, hvad vi skal undervise i nogle modeller inden for det, så vil jeg som lærer lægge op til, at det er det her, vi går ind i det her rum med. Jeg vil lægge op til, at I skal gå herind med nybegynderens sind, for eksempel, eller med venlighed. Venlighed kunne egentlig være nok. Der er utrolig mange af de kursister, vi har, som er meget uvenlige over for sig selv. Altså, hvis vi bare kunne undervise i venlighed, så ville vi faktisk være noget utroligt langt. Hvis vi kunne få vores kursister til at behandle sig selv venligt, både i den måde, de omtaler sig selv på, og den måde, de gør ting på, spiser på, drikker på, bevæger sig på. Hvis du kunne være omgavet af venlighed, så tror jeg ikke, de ville have nogen personlige problemer, når de var færdige med det. Så det hele drejer sig egentlig om at blive mere omsorgsfuld over for sig selv. Så på den måde kan man jo faktisk sige, at I kan have en mindful indstilling til det, jeg skulle undervise i kognitiv metode, uden overhovedet at være mindfulness-instruktør. For I behøver i og for sig bare at tænke lidt over, hvad betyder det her i jeres liv? Det kunne I jo godt gøre nu, for eksempel. Hvad betyder venlighed egentlig i jeres liv? Prøv nu bare at tage en. Kender I til at være uvenlig over for sig selv? Eller kender I til at være rigtig, rigtig venlig over for sig selv? Ja, det kender jeg godt. Jeg har en kæreste, som kan finde på at sige til mig en gang imellem, når jeg siger til ham, at nu har jeg simpelthen brug for at slappe af. Så siger han, nå, så er du også et helt almindeligt menneske, fordi jeg er sådan en, der kan finde på at arbejde rigtig meget. Så han er det menneske i mit liv, som oftest minder mig om, at jeg skal være venlig over for mig selv. Det tror jeg, at vi er mange, der egentlig har brug for at blive mindet om. Og vi sådan lige sådan også trækker vejret, og det er jo derfor, jeg dyrker mindfulness. Det er jo fordi, jeg har brug for at blive mindet om det. Og det tror jeg faktisk rigtig mange har.
Det kunne også være rigtig godt at italesætte, at det kræver meget mod at træde ind i de rum, som vi er undervisere i. Og altså, prøv at forestille jer de her mennesker med social angst for eksempel. Altså, at de træder ind i et lokale, hvor der sidder 7 andre måske, eller 6 andre. Og de gør faktisk det, som de er allermest bange for. Det er da enormt modigt af dem. Der er også nogle af dem, som har haft brug for at have nogen med ved hånden, eller nogen, der skulle sidde udenfor, når de skulle til undervisning op på Sindskolen i Aalborg. Men det er jo egentlig godt at sige det højt. Hold op, hvad er du modig, du kommer her. Fordi det bliver sådan lidt, lidt paradoxalt, ikke? Fordi de kommer, fordi de har noget angst af en slags. Og så fortæller vi dem, at de er modige. Det tror jeg, det vil være godt at fortælle dem. Og så også prøve at være modig i forhold til, og hvis nu I laver en af de her uformelle øvelser, og så det kræver faktisk ret meget mod, det vil det også gøre af jer her lige om lidt. Fordi når vi inviterer til mindfulness, så skal vi være klar over, at det er ikke bare gode, lykkelige, afspændende stunder, der opstår, når vi starter med at lære noget mindfulness. Nej, der kommer en hel masse monstre op af kælderen. De smerter, vi har, de bliver nogle gange større. Den angst, vi har, bliver også nogle gange større. Og så kan I måske nu sidde og spørge, jamen hvorfor i himlens navn skal vi så lave mindfulness med mennesker, som har angst? Det skal vi af to årsager. Den ene årsag er, at det virker på nervesystemet. Og den anden årsag er, at vi, når vi laver mange forskellige eksperimenter, det vi kalder adfærdstræning for eksempel, eller eksponering kalder man det også inden for den kognitive metode, så siger man altid, at i eksponering, der hører angsten med til eksperimentet. Det betyder, at det er faktisk lidt smart, at man inde i et lukket rum, hvor vi siger, nu sætter vi os her 7 minutter og hører på noget musik, for eksempel. Det vil være en uformel mindfulness. Det kan I fint gøre. Spil noget musik, som jeg gjorde, da I kom ind i rummet. Og vi gør kun det. Og hver eneste gang, du får nogle tanker, som bringer dig væk fra musikken, så vælg at putte din opmærksomhed tilbage igen til musikken. Det kan være en fin øvelse, det kan være en fin måde at starte en dag på, i forbindelse med kognitiv metode. Hvad må der så sker? Der sker det, at folk de bliver smadret urolige. Selvom jeg siger til jer, at det træner det parasympatiske nervesystem, så sker der alligevel det paradoksale, at folk bliver urolige. Og det er fordi, kan man bare sidde her? Det kan man da ikke. Altså, man kan ikke bare sidde her. Og hvad bliver jeg spurgt om lidt? Og hvad vil de andre? Og lukker de øjnene? Og ser jeg åndssvagt ud, når jeg lukker øjnene? Og alt sådan nogle ting. Jeg tænker sådan en hel masse tanker kommer derop. Men så vender man sig jo til angsten i det. Det er jo faktisk rigtig, rigtig smart, at man kan vende sig til at have angst inde i et trygt rum. Og det kunne man jo i virkeligheden faktisk snakke om bagefter. Hvad sker der med dig, når du sætter dig ned og hører på et stykke musik i 4 eller 7 minutter? Ja, så bliver jeg angst. Okay, hvad sker der med dig, når du bliver angst? Kan du ikke bare være det? Når du sidder her, er det okay at være angst sammen med mig og sammen med de andre? Så kunne man få en snak om det. Lad os prøve at være modige og gå ind i angsten sammen og blive der og undersøge, hvad gør angsten egentlig ved mig? Hvordan er den her i det her lukkede rum? Ja, vi får meget mere tid til at snakke om det her i morgen. Også. Nu er vi nødt til at skulle prøve noget. Det her, det er min yndlingsklippe på Kreta. Der har jeg siddet og mediteret mange timer. Så, hvor på Kreta? Lige uden for Aya Rumeli på Sydkreta. Okay. Det hedder Eliaskløften. 5 km øst for Aya Rumeli. Der ligger den kløft der. Rigtig dejligt sted. Jeg kunne godt tænke mig at lave et åndedrætsanker med jer, fordi det er jo en af klassikerne, som jeg sagde lige før. Og så ved I, jer der aldrig har prøvet mindfulness før, så ved I lidt mere om, hvad er det her for noget. Og jer der har prøvet det massevis af gange, vi kan jo bare tage nydelsen af det. Ja. Det er da nogle... For mig nogle af lidt høje stole. Er det også det for jer? Ja, det er ikke super at sidde. Hvis ikke man kan nå gulvet, så skal man gøre det. Det er, altså, det er godt at kunne nå gulvet, når man laver det her. Det er bedst at have benet nede, ja.
sidder her. Altså, du må jo selv om, hvordan du sidder. Du skal sidde, så du sidder godt. Men jeg er vant til at sidde. Jeg kan godt lige have en ret rygsøjle. Ja. Vi mangler egentlig noget smukt at se på. Nå, vi er været imod suri. Det er sæt mig ud af mænd. Ja. Du må kigge over til mig. Du må være vores lys. Naturen er også smuk. Så har jeg solnedgang. Ja. Vi har det tilbage. Men se, det er hvis nu... Det er jo ikke sikkert, at I alle sammen har lyst til at lukke øjnene, og det behøver man heller ikke. Altså, man kan lige så vel dyrke mindfulness med åbne øjne, som med lukkede øjne. Hvad tænker du? Falder du i søvn? Er det ikke farligt på det her tidspunkt? Jeg vil godt prøve, hvis I vækker. Jeg skal nok vække dig. Det er godt. Og det tager kun, jeg tror ikke, jeg lader det varme mere end 4 minutter. Sådan. Nej, ja, okay. Men du kan godt nå at falde som 4 minutter. Se, nu, det er faktisk super, du siger det nu, Henning. Fordi man kan træne det der med at bevare sin vågenhed. Det er en god idé at bevare sin vågenhed, når man træner mindfulness. Fordi ellers så træner man jo ikke sin bevidsthed. Vel? Det kunne jeg godt tænke mig at have. Ja. Hvis du vil træne din vågenhed, så skal du egentlig hele tiden sørge for, at du har en fornemmelse af opresthed. Det er jo at være vågen. Hele tiden at have en fornemmelse af, at vi både går ned i gulvet, men at vi også går op i loftet. Og det guider jeg lige om lidt. Men altså, hver gang man så oplever, at nu er jeg ved at falde i søvn, jamen så kan man jo sige til sig selv, og jeg vil så gerne bevare min vågenhed. Og så kan man så prøve at se, om det virker. Og der er ikke nogen, der bliver skældt ud, hvis I falder i søvn. Og man kan også gøre modsat den, der gerne vil falde i søvn. Det jeg vil gerne. Ja, nemlig. Så kan man jo tillade det parasympatiske nervesystem at træde i kraft. Og det kan I så gøre i aften, når I går i søvn. Jeg har så nogle små klokker her med. Og det er simpelthen fordi, jeg synes, det er sådan en smuk lyd. Ja. Og så kan man bruge dem til at lytte til, helt indtil de ringer ud. Så er det ligesom om, at man så lytter ind i sin egen stilhed også, tænker jeg. Så jeg siger ikke noget, før de har ringet ud, så har jeg mulighed for at lytte til dem. Og når vi er færdige, så ringer jeg igen. Og jeg guider jer hele vejen. Start med at rette din opmærksomhed ned på din kontakt med stolesædet. Så du mærker, at du sidder på stolen. Mærk også dine fødder i gulvet. Begynd at lægge mærke til din vejrtrækning. Læg mærke til de fysiske fornemmelser, du har ved, at du trækker vejret. Brystkassen, der hæver og sænker sig. De små fimrehår op i næsen, som blæser frem og tilbage. Måske kan du også mærke maven, der hæver og sænker sig. Så læg mærke til, hvad der sker med dig nu. Det kan godt være, at du begynder at tænke. Gør ikke noget. Men du kan vælge at flytte din opmærksomhed tilbage igen til åndedrættet. Mærker, hvordan du trækker vejret ind. Hvordan du puster ud. Følg luftstrømmen hele vejen ind.
hele vejen ud. Og ret så især opmærksomheden på din udånding. Pust ud. Mærk, hvad der sker. Pust ud ned igennem hele kroppen. Ned igennem benene. Ned igennem fødderne. Pust ud hele vejen ned igennem gulvet. Ned i husets fundament. Og så ret igen opmærksomheden lige lidt ind på indånding og udånding. Hvis du mærker, at du er ved at falde i søvn, så mærker at du kan at din hovedbund søge op mod loftet. Du også har noget vågenhed til stede. Du er både tung ned i gulvet og let op imod loftet. Læg så mærke til, hvor åndedrættet bevæger sig inde i din midte. Følger luftstrømmen hele vejen ind. Lægger du sikkert mærke til dit luftrør. Det er helt inde i midten af dig. Så bliver du der den næste halve minuts tid med din opmærksomhed. Bare mærker, hvordan luftstrømmen hele tiden passerer ind i din midte. Ved med at vende tilbage med din opmærksomhed. Hver gang den smutter, flytter du den ind i midten igen. Ind til åndedrættet. Der har brug for at sige noget. Ja, det er jeg. Fordi jeg har valgt til at gøre det her, fortsæt på det. Men jeg kan mærke, at jeg har fået mit åndedræt. Det er ikke lige så roligt, som det ellers er. Nå. Det må være hjerteskyld. Ja. Det er jo egentlig på en måde. Ja. Fordi jeg kan mærke, at det er ikke lige så roligt. Jeg kan... Nej. Det tager sig 5-6-7 åndedræt med en minut, det ja. Tror jeg. Ja. Alkohol sætter jo gang i systemet, så... Det er bare en ekstra udfordring. Det bliver jo bare lidt mere afslappet af. Det bliver man åbenbart ikke. Nej, det gør man faktisk ikke. Danser, måske, ja. Jamen, det er faktisk en illusion, at man bliver rolig af alkohol. Ja, det er det. Det er hovedet, der bliver rolig. Ja. Det er rigtigt. Andre har det ikke roligt. Nej, det gør det ikke. Ja. Er der andre? Kom og tage. Ja, det er faktisk ret interessant. Ja. Men nogle gange kan det også ske, at hvis man får opmærksomhed på andre, og man ikke er vant til det, så kan det også blive hurtigere. Ja, det er rigtigt. Det har jeg jo. Jeg lever det her. Så vi siger, at kramat og mindfulness, det er ikke to ting, der går sammen. Vi snakker meget om det, ikke?
cremant, altså noget vin. Ja. Altså det, det kan det jo faktisk godt, fordi mindfulness er jo... Nu skal vi jo lige holde fast. Hvad er mindfulness? Hvad er mindfulness? Mindfulness er opmærksomhed på det, som er. Jeg kan godt være opmærksom på, at jeg er skidefuld. Det kan jeg godt. Det bliver bare en anden form for opmærksomhed. Men der, man kan ikke sige, at der er noget inden for mindfulness, som kan være forkert. Det er ikke forkert at være angst, eller være fuld, eller være noget som helst. Det er okay. Og så retter man opmærksomhed ind på det, som er. Det er det. Og mindfulness er ikke vi har ikke et mål om, at vi skal blive specielt afspændte, eller at vi skal blive specielt noget som helst. Så i virkeligheden, så prøver vi på at være så målløse som muligt, når vi dyrker mindfulness. Og det er utroligt svært at forklare for sine kursister. Fordi jeg har jo selv for nogle slides tilbage skrevet, at der er et formål. Så må der også være et mål, ikke? Så, og når vi dyrker mindfulness sammen med folk, der er stressramte eller som har kroniske smerter, er det så ikke et mål? Er det ikke fordi, de skal holde op med at have kroniske smerter? Nej, det er det faktisk ikke. Det er faktisk for, at vi dyrker mindfulness, når jeg har selv haft kroniske smerter i mange år, jeg har det ikke længere, men vi dyrker mindfulness med kroniske smerter for at undlade at lægge en ekstra lidelse på. Vi kan sige, hvis jeg har kronisk ondt i min ryg, så har jeg denne her mængde lidelse. Hvis jeg så ikke vil have den, så får jeg dobbelt op. Hvis jeg så dyrker mindfulness, så kan jeg være med den smerte, der er, og så har jeg kun rygsmerterne, ikke det, der kommer oveni i form af modstand. Det samme gælder angst. Eller depression. Hvis vi ikke vil have vores depression, det er en super god bog, denne her, der handler om bevidst nærvær, en vej uden nedtrykthed. Den vil jeg virkelig, virkelig anbefale. Den, jeg har brugt den som supplement til undervisning i kognitiv metode. Og i denne her bog, der står der rigtig, rigtig meget omkring, når folk de begynder at have de her selvdestruktive tanker, og de har selvkritiske tanker, og de har, nu kommer depressionen nok igen, fordi nu har jeg en lille bitte nedtrykthed. Og lige så snart de siger, nu kommer depressionen igen, så gør den det faktisk. Altså det er det, der er pointen. Lige så snart vi træder ind der og siger, måske har vi bare influenza-symptomer. Det er der faktisk nogle cases omkring. Hvis vi har influenza-symptomer, og så vi tolker det som en begyndende ny tur med vores depression, så kan det faktisk være en selvfyldende profeti, der gør, at depressionen går i gang. Jeg testede det med en af vores kursister oppe i Aalborg, som taler meget om, at hun har forårsdepressioner. Og så var jeg så heldig, at jeg havde hende et forårssemester. Og så sagde jeg til hende, skal vi prøve at se, om du ikke får depression her det her forår? Nu går du jo hos mig. Nu laver du jo mindfulness og lærer en hel masse. Tror du så ikke, at du kan undgå at få depression det her forår? Og det gik hun ikke på. Så vi prøvede sådan ligesom at lege, at det her forår var helt anderledes end alle andre forår. Hun fik faktisk ikke nogen forårsdepression. Og så snakkede vi meget om det der med de selvopfyldte profetier. Men altså, det er, I kan nok høre, det er paradoksalt stof, det her. Vi kommer hele tiden ind i et eller andet, som kan modsige det. Så, og det er også derfor, det er en god idé, at man, hvis man virkelig vil undervise mindfulness, så er det en god idé, at man har prøvet det på sin egen krop nogle gange. Ja, det er Jon Kabat-Zinn. Han er rigtig, rigtig skram over for hans undervisere. Han kræver, at alle, der underviser i mindfulness under hans tag, de skal dyrke mindfulness 45 minutter om dagen i deres eget private rum. Det er ikke nok, de gør det sammen med kursisterne. De skal have deres egen praksis derhjemme. Mm. Og det mener jeg egentlig, at vi, det må vi også tage lidt efter i det her rum. Altså, at vi skal ligesom have vores egen mentalhygiejne på plads, før vi går ud og sprede den til Gud og hver mand. Altså, det... Sådan går det ikke. Man bliver jo heller ikke fodboldtræner, bare fordi man godt kan lide at sparke til en bold. Altså, det er jo noget, man træner i mange, mange år, for man kan få lov til at blive så dygtig, at man kan træne andre i fodbold. Ja. Lad mig se, hvad der nu kommer. Vi skal have lidt fakta. Der er selvfølgelig nogle af jer, som ved meget af det her i forvejen, men det gør ikke noget.
Det jeg kommer ind på her, det er noget forskning, som man har lavet. Der er lavet afsindelig meget forskning. Jon Kabat-Zinn, han står for 30 års forskning i, hvad gør mindfulness ved alle mulige forskellige, men primært stresssymptomer. Så har jeg taget Free the Mind med. Det er en skøn film, og I må gerne låne den af mig, imens I er her. Jeg er desværre nødt til at tage den med hjem, men I kan jo lave en natteseance, hvis I vil. Det er en film, der følger en hjerneforsker fra USA, der hedder Richard Davidson. Og han har forsket i, hvad mindfulness gør ved hjernen på henholdsvis krigstraumatiserede amerikanske soldater og børn med ADHD. To meget forskellige grupper, men begge grupper tager rigtig, rigtig godt imod mindfulness. Og det er på grund af nervesystemet. Den hedder Free. Befri sind. Jo, det kan man købe i de små biografer. Jeg købte den i en lille biograf oppe i Aalborg. Egentlig så vil jeg anbefale jer, at I simpelthen bare går op og tager billeder af alle mine bøger bagefter. Det kunne I bare gøre. Ikke? Så det er meget nemmere. Så har I det hele. Nå, og så er der... Jamen, altså, der er herre meget forskning, som viser de her ting. Det har jeg så komprimeret lidt. Det er nogle af de her ting, som har vist sig, der sker over tid. Over tid, det er forskelligt, alt efter hvilken forsker vi spørger. Nogle forskere siger, at det er nok at dyrke mindfulness i 12 minutter i 6 uger. 12 minutter om dagen i 6 uger. Det er Henning Leverne i Danmark. Det siger han. Jon Kabat-Zinn, han siger 30 minutter i 8 uger. 30 minutter om dagen i 8 uger. Altså. Så det er stadig der imellem. Så må vi jo. Men, og de siger så, at altså, over den tid, så var der sket de her ting. Mindre stress, mindre modstand osv. osv. Bedre hukommelse, det er klart, der kommer bedre hukommelse. Da stresshormonerne de fjerner sig fra hippocampus, så er det klart, at der kommer mere hukommelse til vores rådighed. Bedre relationer og mere beslutsomt. Alt det her, det har det vist. Det er jo sådan, de ting, som sker ude i verden. Men derudover, så kan man se inde i hjernerne, at der faktisk også sker noget. Altså udover det her med, at man kan se, at stresshormonerne trækker sig tilbage fra hippocampus, så kan man også se, at hjernen forandrer sig. Man har lagt munke i hjerneskannere, og munke, der har dyrket meditation i 30 år, de har simpelthen deforme hjerner i forhold til os andre. Jeg kan ikke gøre rede for, hvad det er for en del af hjernen. Der er simpelthen en del af deres hjerne, som er markant større end vores. Er nogen af jer, der ved det? Nogen af jer, der har... Ved du, hvad det er? Det, de har fundet meget ud af, det er det center for frygt, uro og stress, det menneske. Ja. Det center for rummelig orientering, der kommer til det. Det er rigtigt. Ja. Yes. Det er super interessant, ikke? Ja. Og det siger jo noget om, at hvis det kan godt være, at det er svært at komme i gang med mindfulness og meditation, men man kan simpelthen sige, at det er en rigtig, rigtig god idé at sprede viden om det her. Også selvom I ikke selv kan undervise i det alle sammen, jamen så spred du viden om det, når I nu skal ud og undervise i kognitiv metode, at det vil være en rigtig god støtten op på en anden måde. Altså at nervesystemet simpelthen får den nødvendige hjælp ved at vi gør de her ting. Flere facts. Hvorfor skal vi gøre det? Vi skal gøre det, fordi vi kommer til at opleve ro. Så nu kommer det jo til at se ud, som om jeg siger, at nu er der et mål. Men... Det er ikke målet, men det er en positiv sideeffekt ved, at man dyrker mindfulness. Det er, at man rent faktisk kommer til at opleve mere ro, i hvert fald som hovedregel. Man bliver også bedre til at træffe gode valg. Og det gør man, fordi man ryger ud af sin autopilot. Man bliver ikke lige så meget præget af de her negative automatiske tanker, når man lige får sat noget ro på at få kigget ordentligt på situationen. Det viser jeg en model til lige om lidt, hvordan man kan gøre det. Og så synes jeg lige, det skal med, hvor det kommer fra. Vi skal jo ikke skjule, at det kommer fra buddhismen. Det skal vi da sige højt, at det gør det. Men jeg synes også, at vi skal sige, at Jon Kabat-Zinn har gjort rigtig, rigtig meget for at sekularisere det, som det hedder. Det betyder, at man har skåret de spirituelle og religiøse dele væk, og så har man ligesom ladt øvelserne stå tilbage. Det vil sige, efter min mening, så er man ikke ude i at prøve på at missionere eller gøre folk til buddhister, bare fordi man dyrker mindfulness. Jeg synes faktisk, det er en meget klar form, Jon Kabat-Zinn og alle de andre, jeg har læst, at de gør. Men selvfølgelig så kan man sagtens finde nogle mindfulness-udøvere, som har en spirituel livsholdning. Det er nemt at finde det. Men der må man jo bare selv sortere i, hvad man vil være med til. Man kan også selv sortere i, hvad man vil læse.
Jeg tror nu ikke, der er nogen af de bøger, jeg har taget med i dag, som er udpræget spirituelle, men jeg har jo nogen på min boghylde derhjemme, så hvis I har lyst til det, så kan I bare spørge mig, om vi skal have nogle andre titler. Men altså, det kommer derfra, og så er der nogen, der spørger, er mindfulness meditation? Det kan man ikke give et entydigt svar på, fordi det afhænger af, hvem man spørger. Hvis man spørger min meditationslærer, og jeg lærer at meditere på Vækstcenteret i Nørre Snede, og dernede, det er da ikke nogen særlig god pind med det her. Jamen så prøv der en anden. Dernede, du da ikke sidder med dig. Der taler vi om, at der er sådan et kontinuum her, hvor man starter med mindfulness her, og så når kroppen er kommet ro på et eller andet tidspunkt, man kan sige, at der er masser af uro, og så bliver vi mere og mere rolige, og så når sindet og kroppen er kommet i ro, så kan vi gå i gang med at meditere. Sådan bliver det formuleret der. Andre vil sige, at mindfulness og meditation, det er et og det samme. Det må I... Ja. Er det over tid, eller er det inden for samme session? Inden for samme session. Det er inden for samme session. Okay. Altså, på Vækstcenteret, der bliver vi undervist i at starte med at lave den. Altså, for eksempel, så jeg sætter mig aldrig og mediterer, uden at jeg har lavet noget kropsligt. Så min krop, den bliver strukket og sådan og gjort det. Måske laver jeg en yoga solhilsen eller et eller andet. Jeg laver altid et eller andet kropsligt, før jeg sætter mig ned. Og det er fordi, det er utroligt svært at få ro i sindet, før der er ro i kroppen. Mm. Og det gør jeg egentlig også som regel, når jeg underviser i mindfulness, så plejer jeg faktisk også, og det foreslår du jo også, at vi skulle have noget kropsligt. Og det er den bedste idé i verden, at man laver noget kropsligt. Ja, og nu bliver vi lige mindet om det, ikke? Åh, det kunne det også være godt lige, og sådan. Og det må I gerne. I må gerne rejse jer op og bevæge jer, mens jeg snakker. Det har jeg ikke noget imod. Så først laver man noget kropsligt, så laver vi nogle åndedrætsøvelser. Og så... Er mindfulness? Ja, det er det. Nogle mindfulde åndedrætsøvelser. Og så til sidst, så herude, i den tradition, som jeg bliver undervist i, der hedder det neutral iagttagelse. Og det er meditation. Og neutral iagttagelse, det er, ja, man kan kalde det også vidne meditation. Det betyder, at man egentlig bare står ved siden af og kigger på sig. Man kigger ind på sig selv. Mm. Som, altså, ja, man kigger ind på sin egen bevidsthed. Jeg bliver bevidst om, at jeg er bevidst. Ja. Er det ikke også nogen om det, der kan ske i kranioskulærterapi, hvor man lidt et sted lader alt flyde, uden at det vurderes, og man ser på sig, eller man er opmærksom på sin bevidsthed, uden det er ladet med følelser, eller... Jo. Er der ikke noget, der... Jo, det kunne det godt være. Jamen, eller det er en sideeffekt af kranioskral. Det kan godt være en sideeffekt af kranioskral i min erfaring. Ja. Altså, ja, det kan det godt være. Men man kan jo også komme... Men man kan også komme til at flyde så meget hen i kranioskral terapi, at man faktisk næsten sådan bliver ubevidst. Mm. Så det jeg vil sige, det er afhængigt af seancerne. Ja. Ja. Men altså, mindfulness er jo... Mindfulness er mange ting, og det er også en paraplybetegnelse for mange forskellige ting. Det er jo også at være mindful og dyrke yoga, eller dyrke tai chi, eller at gå en lang tur i skoven, eller der er rigtig, rigtig mange discipliner, som kommer fra den samme kilde, og kraniosakralterapi er en af dem. Det er akupunktur også. Så der er mange, altså jeg vil sige, der er mange, mange ting, der ligesom kan blive samlet omkring det her begreb. Det tror jeg ikke, vi skal lade os forvirre af. Det er så... Nok om det, tror jeg. Ja. Nu var det jo så, at jeg egentlig godt ville have den model. Lad mig lige se. Der kom den. Det var faktisk den model, jeg gerne ville have nu. Den lovede jeg lige før. SOAS er en rigtig, rigtig god model til opmærksomhed. Og det er en super god, uformel mindfulness-øvelse, som I helt klart kan bruge i forbindelse med kognitiv undervisning. Og det kan I, fordi observationen kan man lave ud fra denne her. Den hedder SOAS, og det gør den, fordi det er super nemt at huske. Jeg underviser i den alle mulige steder, på private virksomheder, og folk rundt omkring op i Nordjylland, de siger SOAS til hinanden. Og så husker de på, at det lige skal stoppe op. Hvad sker der, når vi stopper op? Jamen, så sker der det, at vi ikke længere render forvildet rundt og er i vores autopilot og er bange og tænker alle mulige urealistiske tanker og synes, vi skal alt muligt og sådan noget. Stop. Bare stop. Al aktivitet. I kan jo egentlig bare prøve at være med nu, mens jeg guider det.
Hvis I så stopper al aktivitet, og så nu begynder at observere. Hvad kan man observere på? Alt. Prøv at observere på tanke. Hvad for en tanke er der i det lige nu? Er der tanker overhovedet? Det kan du prøve at observere på. Observere på følelse. Hvad for en følelse eller stemning er der inde i det lige nu? Prøv at mærke efter. Ved du egentlig, hvor følelser og stemning sidder henne inde i? Prøv at mærke efter, at du... Det kan jo godt være, at du er træt. Det kan også være, at du er glad. Eller keder dig. Eller er anspændt. Eller... Prøv at finde ud af, hvad for en følelse eller stemning, der er inde i lige nu. Så er der nysgerrighed. Eller glæde. Og mange muligheder. Prøv at mærke krop. Det er også en observation. Hvordan er der egentlig i kroppen? Det er godt lige at blive opmærksom på. Er der skulderspændinger? Er der noget i hovedet? Hvordan har fødderne det? Hvad med huden? Huden, som omslutter hele kroppen. Kan du sådan i et sådan knips mærke hele huden? Sådan. Det er også en observation. Eller... indre organer i maven. Og lige sådan. Der er sådan en observation. Åndedrættet. Munden. Hjernen. Ja, der er det hjernen. Det er alt sammen en observation. Så kan du prøve at observere på impuls. Er der nogle impulser i dig lige nu? Der var en, der gik ud lige før. Hun havde... en impuls, som hun fulgte. Ja. Og det er godt at have en impuls, som man følger. Prøv lige at mærke efter. Er der en impuls, som du lige nu vælger ikke at følge? For hvad der var en impuls til at rejse op og gå, fordi du faktisk er skide træt? Alle de impulser, dem gemmer I bare. Bare observer dem. Sammen med alt andet. Og se, så står der accepteret nedenunder. Det betyder ikke, at du behøver at kunne lide det, du observerer. Det betyder kun, at du anerkender, at det er sådan her, det er. Det vil sige, at du anerkender træthed, eller irritation, eller glæde, eller impulsen til at gå i seng, for eksempel. Uden at gøre noget. Du anerkender bare, at det er. Og så kommer du med et svar, eller et slip. Og hvis nu vi siger, at der er en impuls til at gå i seng, jamen, så er der jo tydeligvis ikke nogen af jer, der har fulgt den, fordi I er her endnu. Det vil sige, impulsen er blevet sluppet. Impulsen til at rejse sig op og gå er blevet sluppet. Det kunne også være, at der var en anden impuls. Det kunne være, at der var en impuls, som gjorde, at jeg er tørstig. Jeg kan mærke i min mund, at jeg er tørstig. Så kan svaret være at drikke. Det er rigtig, rigtig godt at bremse op. Og gøre det her, før man bare lige går ud i en handling. Man kan faktisk også, det kan man tegne. Hvis du vil sige, at... det er vist ikke helt ordet, men øvrig kvalitet på stedet, hva'? Meget mindful. Jeg var lige en vurdering der. Ja, ja. Træerne gror ikke ind i himlen, vel? Kan man åbne? Hvis man går direkte fra stimulus til respons, så risikerer man at blive meget automatisk. Det vil sige... hvis nu vi har en eller anden, vi kan lave en case, en eller anden af vores kursister, som har som stimulus, at hun er godt nok nødt til at ringe til sin søn lige nu, fordi ellers er hun sikkert nervøs. Ej, nu øder du en lækker opstilling her. Ja, du har lige sat håret så pænt. Jeg har lige sat håret så pænt, ja. No. Hvis en eller anden kursist har den her impuls, jeg skal ringe til min søn lige nu, fordi... ellers så bliver han sikkert bekymret, og han bliver nok bange. I virkeligheden så er det hende, der er bange, ikke?
Hvis hun så følger den impuls, så betyder det jo, at hun glider ud af undervisningen og faktisk ikke får hjælp til at håndtere de der impulser. Men det vil sige, at det kommer til at blive sådan en negativ spiral. Så nu vil vi kunne undervise den kursist i lige at stoppe op et øjeblik. Hver gang hun får den her stimulus, hun siger, jeg skal ringe til min søn. Så i stedet for at gå direkte til respons og gå ud og gøre det, så lægger vi lige en pause ind. Og den pause, den bruger vi til at lave en SOAS. Fordi så kan vi nemlig få lejlighed til at observere, hvad er det egentlig, der er på spil herinde? Hvad er det egentlig for nogle tanker, du har, for nogle følelser, du har? Og hvis I så lige kigger på jeres indre blik, den model, jeg havde på tavlen før, tanke, følelse, krop og adfærd, en kognitiv model. Jamen, er det så egentlig nogle realistiske tanker, du har omkring den her søn, som bliver så bekymret, hvis ikke du er? Men det er jo ikke sikkert, at det er realistiske tanker. Så det betyder, hvis man stopper op og observerer på, hvad der egentlig foregår, og bliver klar over impulser og tanker og følelser, så kan det være, at man ikke behøver at handle så automatisk. Den her model, synes jeg, virker genialt sammen med kognitiv metode. Så der er i hvert fald noget uformelt mindfulness, som I med fordel kan kaste jer over. Og det er grundigt beskrevet hos Ola Schenstrøm. Jeg viser den lige her på videoen. Ola Schenstrøm er en svensk læge, og cirka halvdelen af bogen går ud på forskellige uformelle mindfulness-øvelser, som er bygget op omkring SOAS-modellen. For eksempel det at tænde en computer, eller det at vågne om morgenen, eller tage et bad, eller spise, eller hvad ved jeg. Det er ret godt, faktisk, det han lavede her. Har du ikke sendt det? Jo. Ja. Hvordan går det med jer? Bliver I trætte, eller? Nej, det er så interessant. Skønt. I virker egentlig også ret vågne. Ja. Ved du godt, at SOAS også er en muskel? Har du hørt den før? Ja. Jamen, det hedder SOAS, ikke? Er det? Nej. Det er faktisk idiosoas, hvis det er rigtigt. Og der er også en ting, der er bare hedder SOAS, ikke? Ja. Ja. Det er egentlig interessant, fordi det har meget med relationer at gøre, når man arbejder med SOAS, ikke? Ja. Gud, er det faktisk rigtig interessant? Nå? Det har jeg ikke tænkt på. Den er faktisk meget følsom. Ja, det er meget følsom. Meget følsom. Ja, det er meget, meget følsom muskel. Ja. Det ved jeg, at jeg laver yin-yoga en gang imellem. Så der er... Nå, det er en anden snak. Spændende. Vi skal lige lidt tilbage. Der var vi før. Ja. Det tror jeg ikke, vi gider. Jeg synes, vi lige skal snakke lidt omkring det her med mening. Meningen med det hele. Fordi jeg synes, det giver mening at snakke om mening med vores kursister, når vi er inde og arbejde med depression og angst og spiseforstyrrelser osv. Fordi det er jo aldrig kun det, der ligger deroppe i overfladen. Det er jo aldrig bare en stress, fordi vi ikke kan finde ud af at arbejde lidt nok. Eller det er jo heller aldrig bare det, at vi... ikke kan lade køleskabet stå i fred imellem måltiderne. Det er det jo ikke. Der er jo en hel masse andet, der ligger nedenunder. Og der er utrolig meget meningsløshed i vores tid. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, som har svært ved at finde mening med det hele. Så jeg tænker faktisk, at det vil være noget godt. Det vil være godt at tage med ind, når vi snakker om kognitiv metode. Også fordi det kan ligge lidt til højre benet, at vi skal omstrukturere alting med den kognitive metode. Og det mener jeg faktisk ikke, vi skal. Det er heller ikke al angst, der skal omstruktureres med denne her, altså denne her model. Tanke, følelse, krop og adfærd. Man kan omstrukturere alt muligt. Men nogle gange, så tror jeg, at man i stedet for skal begynde at snakke lidt sådan... Ved I, hvad jeg mener, hvis jeg siger eksistentielt? Altså prøv at snakke sådan lidt mere grundlæggende om, hvad drejer det her sig egentlig om? Jeg tror, du har været lidt inde på det i dag. Altså omkring angst, ja. Ja, omkring angst. Altså angsten som en grundlæggende ting i vores liv, eller altså som et grundvilkår simpelthen. Som menneske. Alle mennesker har det som grundvilkår, at der er noget angst.
For eksempel, hvis nu man er bange for at dø, så er det da rigtig, rigtig godt at få snakket lidt om det der med at dø. Og snakke om, hvad er døden egentlig for noget, og kender du nogen, der er døde? Og lad os da tage en snak om død, i stedet for med det samme at gribe til, at vi omstrukturerer. Fordi så bliver det egentlig sådan lidt, at vi forlader folk, tænker jeg. I stedet for, lad os nu tage det alvorligt, at du er bange for at dø. Det kan jeg da godt forstå. Det er alle mennesker sådan set. Lad os tage en snak om det. Og så kan vi jo altid bagefter sige, kunne du godt tænke dig, at vi også skulle arbejde lidt med, om man kunne tænke noget andet. Altså hvis man nu for eksempel tænker, at man kan dø af at køre bybus ind i Aalborg, så er det måske en god idé at se, om vi kan få omstruktureret lidt på det, fordi det er enormt upraktisk at tro, man kan dø af at køre bybus. Så det kunne være godt at omstrukturere det, fordi så kan du lære at køre bus. Men derudover så tror jeg faktisk også, at vi skal snakke om angsten for at dø. Så vi egentlig yder folk retfærdighed. Det kunne jo godt være, det har jeg i hvert fald tænkt meget over med de mennesker, jeg har undervist. Det kunne faktisk være, at der er nogle af de mennesker, som bare er noget mere sensitive over for de her grundvilkår, som vi alle sammen render rundt med. Det kan jo rent faktisk være, at det er os andre, os der sidder i det her rum, som klarer os godt. Det kan jo faktisk være, at vi har lidt hård hud på køleren. Det kan godt være. Ikke? Det kan være, at der er noget, vi ikke helt har forstået, som man måske kunne blive klogere på ved at snakke med vores kursister. Hvis nu taler jeg så om de kursister, som jeg har erfaring med, op hos Birk, som overvejende er i kontakt med det psykiatriske system. Det ved jeg godt, det er ikke alle jeres kursister, der er det. Ja, for jeg bliver da lidt opmærksom på, at du siger, at alle mennesker har angst for at dø. Det tror jeg faktisk ikke på, for det tror jeg faktisk ikke i virkeligheden. Der er rigtig mange, der har. Men der er også nogle, der ikke har. Der er mennesker, der har. Så kan man sige, hvad skal der til for at komme hen. Men igen synes jeg ikke, man kan leve ud over alle mennesker. Jeg har arbejdet med mennesker, som skulle dø i 6 år, så man siger, det er ikke min oplevelse. Nej, jeg taler om det på samme måde, som Jalone taler om det med de fire grundvilkår, hvor han taler om, at der er et grundvilkår omkring død og frihed og alenighed og sidst har jeg glemt frihed, det er lige om det. Så det er mere som et, jeg tror du har ret i det, ikke alle der er bange for at dø, men alle har det som et grundvilkår, at der er noget omkring død. Ja, helt enig, og det er rigtig mange, altså, ja. Det er meget skævt fordelt, det er sådan noget 80 stykker. Der er en lille procent af mennesker, som et eller andet sted, følger som et eller som ikke er det fra starten, på grund af deres baggrund og opvækst og alt muligt andet, og tanker sig om meget mindre, hvad ved jeg. Ja, måske en nærdød, så men der er rigtig mange i den vestlige verden, der er i hvert fald. På den måde er det helt rigtigt. Ja, ja. Ja. For fuldstændighedens skyld skulle den med. Ja. Ja. Så det med, at de har en angst for at leve? Og det kan være, det kan godt være, men altså, det er ikke nødvendigt. Men altså, er det samme, som det er det samme, ja. Min pointe er, at vi også skal tage de ting så alvorligt, at vi taler om det som noget fuldstændig virkeligt. Det her med død og også liv. I stedet for bare at gribe til at omstrukturere hele skidtet. Men jeg synes godt, man kan have nogle eksistentielle samtaler med vores kursister også. Den skulle lige med. Vi ser ikke verden, som den er. Vi ser verden, som vi er. Det er min pointe fra det, jeg skrev på tavlen før, at det her med det, jeg tegnede med baggrund og antagelser, at det sådan set gør, at vi får løbsteg på brillerne, og vi bliver ikke nødvendigvis helt klart skuende altid. Og det tror vi. Og det er faktisk lige præcis det, som er årsagen til, at den kognitive metode gør så meget brug af omstrukturering af tanker. Det er i en erkendelse af, at tanker jo ikke er noget. Altså, vi tror, at tanker er virkelighed. Vi tror, at alt, hvad vi tænker, at det er selvfølgelig fuldstændig objektivt. Det kan godt være, at der er nogen af os, der har så meget selverkendelse, at vi tror, at vi godt ved, at nogle gange så tænker vi noget, der er helt urealistisk. Men hvis vi tror for meget på vores tanker, så kan vi komme rigtig, rigtig meget galt i byen. Fordi tanker er faktisk lige så luftigt et materiale, som skyerne derude.
Og den holdning til tanker har mindfulness og den kognitive metode. Det er to forskellige veje ind på at bearbejde tanker. Mindfulness går på tanker ved sådan at kigge på dem og acceptere dem, som de er, og lade dem være. Og så ud fra det foreliggende beslutte, hvilket svar vil jeg så komme med. Så det her Soas svar, hvilket svar vil jeg komme med i den givne situation. Den kognitive metode gør noget andet. Den omstrukturerer tanken. Prøv på at blive realistisk, stille nogle spørgsmål til tankerne. Det er jo noget af det, som vi skal arbejde med de næste to dage. Så I kan måske nu forstå, at vi har sådan ligesom to veje ind på det her med tanker. Og det er derfor, det er godt at blive klar over, hvad mindfulness kan gøre i det stykke. Om end bare i det små. Så kom den der sore, som vi havde lige før. Tankerne kan gå mange forskellige steder hen. Groft taget i fire retninger. Og selvfølgelig kan det ikke garanteret også defineres på mange andre måder, men i hvert fald så har I sikkert prøvet med jer selv. Jeg har i hvert fald prøvet forskellige gange at komme til at have nogle fremtidstanker. Ikke om I nogensinde har prøvet det. Det er nogle bekymrende fremtidstanker. Det kan vi måske komme til en gang imellem. Hvis jeg har overtræk på min virksomhedskonto, så tænker jeg, jeg ved jo længe det er i holder, før jeg overskrider min kasse, det er maksimum. Det kunne godt blive sådan en bekymringstanke. Der kunne også være noget i fortiden, som man kunne ærge sig over, eller sørge over, eller tænk nu, hvis jeg har taget en anden uddannelse, eller tænk nu, hvis jeg ikke er blevet skilt dengang for 7 år siden. Hvordan må mit liv så være blevet? Og de allerfleste mennesker har sådan nogle tanker, ikke ud i fortiden eller ud i fremtiden. Og det, der jo så er pointen i mindfulness, det er, at vi kan jo ikke gøre noget nogen som helst andre steder end i dette nu. Det er sådan ligesom et argument for at trække os selv ind i nuet så meget som overhovedet muligt. For det er der, vi har noget handleberedskab til vores rådighed. Det er der, det ligesom rykker. Og et hvert punkt ude i fremtiden har jo været nu på et tidspunkt. Det er sådan, som et hvert punkt i fortiden har været nu på et eller andet tidspunkt. Og det er jo egentlig et argument for, at så tager du at blive det her nu lige nu, fordi så behøver du ikke at ærge dig over noget som helst, når du så tager næste skridt og kigger dig tilbage. For der var du fuldt nærværende. Og så det vil sige, der træffede du de beslutninger, som var helt fuldstændig, som de skulle være i forhold til det givende øjeblik. Og det vil du også gøre, når du tager næste skridt ind i fremtiden. Ja. Jeg har godt hørt det der før, og det lyder også sympatisk, men jeg var jeg gik for det forenet med det der med, at vi skal også lære af vores fejltagelser, og for at lære af det møg, vi lavede i forgår, så man ved til nogle gange at vende tilbage til det og vende det i. Ja. Tankerne, og det er jo, så vi, skal altså, vi også. Så lærer vi jo ikke af det, nej, ved at kaste det væk og bare blive nu. Nej, selvfølgelig gør vi ikke det. Hvordan forholder det sig til? Der vil jeg bruge Soas igen. Så vil jeg, og det gør jeg bare sådan en gang, men det gør jeg ham der lægen også. Stop op, observer, hvad skete der inde til det møde, hvor du får sådan en flint i går, for eksempel. Hvad var din stemning? Hvordan var der i kroppen? Hvordan så de andre ud? Hvad var dine muligheder for handling dengang i går? Men hvis man gør det, så er man i færd med at reflektere over noget, og så er det jo ikke mindfulness længere. Jo, det er det rent faktisk, for her der vælger du. Du vælger at zoome ind på et bestemt sted. Og det er okay. Ja, det er det. Det er det automatiske, som vi gerne vil ud af. Det er den der, der hvor 90% af alle tanker bare gentagelser. Her der laver du en konkret, sådan du hugger ned i et konkret øjeblik, hvor du zoomer ind for at lære noget. Og på samme måde kan du gøre i forhold til fremtiden. Du kan stoppe op og observere på tanker omkring fremtiden, acceptere alle de bekymringstanker, du har, og så kommer du med et relevant svar. I det omfang, du kan. Så hvis du har overtræk på kontoen, så går du ned, så vil jeg gå ned til min bankrådgiver, det vil være mit svar, og sige, kan jeg få den udvidet? Hvis man har brugt de aftalte, f.eks. 20 minutter,
til enten at lære at bruge tiden, eller lige få struktureret, hvad vi skal have lige i morgen. Ja. Er det så en okay udfald af den session, man nu har også? Det vil være fuldstændig okay, men det er ikke den mindfulness, som træner dit nervesystem. Nej, det er det ikke. Nej. Det, man har lavet forskning på, som træner, altså som gør noget godt for nervesystemet, det er de formelle øvelser. Det er stillhed, åndedræt eller kropsscanning. Ja. Det er noget andet. Det skal man bruge den afsatte. Der skal du bruge den afsatte tid. Og det andet, så må man afsætte tid til at fokusere på det andet. På et andet tidspunkt. Ja, okay. Ja. Det er til man to forskellige ting. Ja. Men det bliver vel også et resultat af, at du er god til at lave den mindfulness, så bliver det jo også bedre til at lige præcis lave analysen af, hvad man skal gøre. Ja, det tror jeg, man bliver helt mere opmærksom. Det tror jeg også. Ja, det tror jeg også. Også fordi det er jo en træning i nærvær. Altså i og med, at hvis du sidder 12 eller 20 minutter hver eneste dag, så er det en træning i nærvær, som gør, at når du så næste gang bliver bragt ud af fatning, så vil du nemmere ligesom kunne lave et stop op, og så sige, hold da kæft, jeg er godt nok bragt ud af fatning, hvad foregår der? Og så laver du en sores ved dig selv, lige nu, og så tager du næste. Så det kan så ligesom blive en selvforstærkende effekt. Du markerede også lige før. Nej, jeg tror ikke, at det blev for meget til. Var der ikke nogen andre heller også? Men tak for de spørgsmål, det er rigtig, rigtig godt. Og det er også godt at være opmærksom på, at naturligvis må man gerne lægge planer. Altså det skal vi jo heller ikke holde op med. Men det er bare ikke i de 20 minutter, man har afsat til. Det er det ikke. Ikke hvis du vil dyrke formelt mindfulness. Nej. Så er det ikke det. Jeg tror, det er Eckhart Tolle, der på et tidspunkt har beskrevet det som, at man kan se sit liv som en trappe. Og at måske har man lagt nogle planer om 5 år, så skal man have fuldført en eller anden uddannelse, eller hvad ved jeg. Og så hvad skal der så til for, at man kan det? Så det, der ligesom er måden at være nu på, det er ved, at lige nu er jeg på det her trappetrin. Lige nu læser jeg til denne her eksamen, for eksempel. Så tænker jeg ikke samtidig på næste måneds eksamen. Men dengang jeg stod herhenne ved studievejlederen, der stod jeg her og besluttede, at jeg vil gerne have den eksamen der. Så var jeg jo selvfølgelig nødt til at overveje alle de her trin. Og så hver gang jeg så tager et nyt trin, jamen, så er jeg der i nuet, og så er jeg der i nuet. Og sådan kan vi egentlig gøre med alle ting i vores liv. Også hvis vi skal have 20 mennesker til middag, jamen, så er vi jo nødt til at planlægge en menu og en indkøbsseddel osv. Men mens vi står og rører i sovsen, hvis vi der er i nuet, så kan vi have sådan en mindful følelse af at lave en opbagt sovs. Og så er det ikke en god idé samtidig at lige ville snakke telefon med søster og lige sige, kan du lige lufte hunden, skat, og kan du gå ud med skraldespanden? Så er vi ude i multitasking. Så. Ja. Det der med mig og dig, det tror jeg lige vil knytte en lille bitte bemærkning til, det er, man kan have en hel masse vurderende tanker, enten om sig selv eller om andre. Det er også et sted, hvor tankerne ofte går ud og kursister, som knokler rundt i angst, stress, depression, spiseforstyrrelser, de tænker enormt mange tanker om sig selv og om andre. Det er så opslidende for dem, så meget de tænker om sig selv og om andre. Og derfor er det faktisk en ret god model at vise dem. Vise dem, at i værste fald, så er deres tanker måske herude i det røde. Kører bare rundt og kommer aldrig nogensinde herind. Og så i bedste fald, så kan det være, at vi i den grønne, at vi så engang lige sådan svirper ind og mærker, at ja, jeg drikker jo godt nok en lækker kop kaffe lige nu. For jeg så er videre til den næste tanke. Og så kunne man jo så, hvis nu I viser kursisterne sådan en model der, så kunne man jo så prøve at afgøre, hvad for en slags tanke har du egentlig i de her forskellige kategorier? Der vil være mange. Altså i virkeligheden, så ville I kunne lave en undervisning ud fra den her model, SOAS-modellen og den kognitive grundmodel, og det ville I ville kunne fylde et halvt år med. Det behøver ikke andet. Fordi man kunne simpelthen bare lade det være case-inspireret. Jeg har tænkt lidt over det siden vores første kursus, fordi der var nogle af vores kursister i Fredericia, blev frustreret, fordi de syntes, at det var meget, og vi ville
give dem her, og kunne de nu gå hjem og lave et kursus efter sådan en weekendkursus her? Og så har jeg tænkt på siden da, men det er jo ikke sikkert, at alle skal det, som Birke og jeg lige har tænkt. Det kan jo være, at man netop bare skal vælge tre modeller, og så lad det være casebaseret. Man kan jo godt prøve at bruge nybegynderens sind ind i det her, og så lave noget, der er fuldstændig enkelt, og så starte der. Og så lige så stille kan man så bygge på. Der er jo ikke nogen, der siger, at man skal tage hele pakken på en gang. Så det var da en idé. Ja, jeg skulle sidst at komme med alle de tanker, de har, og så kan I strukturere dem igennem på tavlen. Omstrukturere dem. Så det bliver simpelthen et meget, meget enkelt kursus, og det bliver meget, meget sådan, case-baseret, og det bliver rigtig, rigtig handlingsorienteret. Det kunne være et skønt kursus. Hvad har I brug for? Har I brug for en pause, eller har I brug for... Ja, kunne det være godt? Luft. Hvad længe bliver vi ved? Vi må længe, fordi vi skulle blive færdige på et klinik. Ja, men vi startede en halv time for sent. Vi kommer længe for sent. Ja, vi skulle ikke pause, fordi jeg skal køre til København. Ah, okay. Men for andres, ja. Men hvad? Skulle vi aftale, at vi kører det kvarters tid mere? Og så slutter der 10 minutter på senest kvarter over 9. Ja, og så hvis der er nogen af jer, der skal på toilettet, så må I bare gå. I futter bare ud, så. Ja. Godt, så skal jeg lige afgøre med mig selv, hvad der er rigtig vigtigt, at vi når. Se. Egentlig ved at være rimelig langt. Jeg tror faktisk, at jeg vil vise jer en lille øvelse, som kunne være rigtig god at tage med ind som en start på dagen. Og det er en mindfulness øvelse, som ligger på YouTube. Der ligger faktisk rigtig meget. Hvis I taster mit navn på YouTube, så vil I finde 10-12 mindfulness øvelser, som jeg har indtalt. Så det vil sige, at man ville kunne, hvis man havde lyst til at tage noget mindfulness ind, en lidt mere formelt mindfulness ind på sit hold, og man ikke selv vil guide det, jamen så kan man jo lade mig gøre det. Eller nogle af alle de, der er simpelthen så mange gode indtalte ting, også i de materialer, jeg er med. Den grønne der, og både den grønne, begge de bøger, jeg har sendt rundt, følger der CV'er med til. Så, men den, jeg gerne vil vise, den kalder jeg timeglasset. Ja, kender du den der? Ja. Og den kan være meget, meget god til at øve sig i at flytte rundt på sin opmærksomhed. Og det er jo det er et andet af formålene med mindfulness, det er, at vi bliver bedre og bedre til, at, eller i hvert fald en sideeffekt, at vi bliver bedre til at flytte rundt på vores opmærksomhed. Men så også noget af det, som vi skal bruge, når vi skal blive gode til at styre, om vi nu tænker noget, eller om vi ikke tænker noget. Jamen, så er det, vi kan ikke styre, at vi ikke tænker noget, men vi kan styre, at vi flytter vores opmærksomhed et nyt sted hen. Og det er noget af det, vi træner ved rigtig, rigtig meget af mindfulness. Nu har vi Henning ude, ikke også? Er det den eneste, vi er ude? Ja. Er der nogen af jer, der har et spørgsmål? Så kan vi tage det, imens han er ude. Fordi vi skal helst ikke gå ud af, imens vi laver sådan en øvelse. Har du noget erfaring med børn? Mindfulness og børn? Og jeg har ikke selv trænet andre end mine egne børn. Men jeg har en rigtig god bog om det. Ja. Ja. Den her. Empati. Er det Jesper Hjul? Han har været med til at skrive den. Ja. Ja. Du kender den godt måske? Ja, altså jeg har ikke fået læst den nu, men jeg har været meget godt om den. Den er rigtig, rigtig god. Ja. Ja. Og i Free the Mind, der er der en børnehave der med. Ja. Så der er mindfulness og børn, det er helt klart. Det er helt klart godt. Ja. Altså det er jo ligesom, altså lad os da starte der, hvor sindet stadigvæk er nogenlunde blødt. Mm-hmm. Der vejen er meget længere for os andre. Ja. Der er en forening, der hedder Foreningen til Børns Livskundskab, og de er alle sammen medlem. Dem, der har skrevet den her bog, er alle sammen medlem af den her forening. Den kan man jo frigøre sig i. Ja. Kunne snakke lidt om nogle uformelle mindfulness-øvelser, som man kunne opfordre folk til. Jeg har taget et billede med af håndvask, og det har jeg gjort, fordi jeg
træner rigtig mange medarbejdere i Region Nordjylland, og det er blandt andet rigtig mange sygeplejersker. Mm. Og sygeplejersker, de har typisk tæskehamrende travl, og de suser bare afsted. Mange af dem, de bliver meget stresset. Og så hænger der så nogle små skilte på siden af håndvaskene på sygehusene, og der står, hvordan man skal vaske hænder. Har I set dem? Mm. Det er noget med tommeltotterne og ind imellem, og hvad ved jeg, man skal, og det skal vare 30 sekunder. Ja, det vil sige, det kunne jo være mindfulness i 30 sekunder. Faktisk. Det er super enkelt. Så jeg går egentlig meget ind for, at vi gør det her super enkelt. Det behøver ikke være sådan noget hokus pokus. Man behøver ikke sidde i skrædderstilling og have bestemt musik på for at dyrke mindfulness. Man kan bare gå ud og vaske sine hænder. Og så mærke, at man gør det. Ja, sådan er bare at mærke. Eller I kan tage en håndfuld rosiner med og dele den ud. Rosinøvelsen, det er en af klassikerne. Ja, har I prøvet den, nogle af jer? Ja, den er faktisk rigtig sjov. Vi kan prøve at gøre det til morgenmad i morgen eventuelt. Så skal jeg guide jer. Så får I én rosin, og så guider jeg jer i 4 minutter. Og så til sidst, så er det simpelthen grød inde i jeres mund. Og det betyder, at når man spiser en rosin på den måde, så opstår der simpelthen noget andet smag i denne her rosin, som man ikke har oplevet før. Jeg har oplevet folk, som elskede rosiner før rosinøvelsen, og de havde dem efter. Altså, fordi man hader rosiner, inden man starter. Jamen, de kommer til at elske det nogen. Selvfølgelig. Ja. Nogen gør faktisk en frisk vindue igen. Den er faktisk rigtig sjov at lave med børn. Ja. Det tror jeg gerne. Ja. Det har jeg aldrig prøvet. Ja. Men altså, det læner sig jo op af fuldstændig det samme, som alle de her mennesker, som er inkarnerede whiskydrikkere, eller går højt op i at få et godt glas rødvin. Hvis man køber en flaske rødvin til 1,5 kroner, så hælder man den sgu da heller ikke bare ned, vel? Så sidder man jo sådan og... Eller lækker cremant, eller... ja. Eller hvis man... drikker man champagne? Jo, det er mange mand. Det er fordi, jeg har ikke råd til champagne i hver søndag. Det er fordi, tidligere min far, hun sagde til mig, man skal tillade sig selv hver søndag i sengen, drikker jeg et glas cremant eller champagne. Hun sagde, det er fordi, man skal føle sig som dronning en gang om ugen i sit eget liv. Og der er jeg, sådan er jeg vokset op. Ja. Er den ikke lidt kedelig, den uden boble på 7. søndag? Nej, jeg drikker så som regel... Resten i løbet, så... Ja, det var... Der ryger og så deler jeg også gerne ud. Men smagsløgene er... Det vil sige, at på søndag morgen, så skal vi to ligge deroppe, hvad man skal tage til drikke fra mig. Jeg har med, og jeg har selvfølgelig en lille flaske med, selvfølgelig har det. Til søndag morgen. Super godt. Men smagsløgene er mere... når man går til champagne-smagen og kremant-smagen, så... Der mellem 10 og 12, så smager ting anderledes. Ja. Se, det er jo så et forslag til en lille øvelse, I kunne gøre selv. I kan vælge en rosin, I kan vælge et glas cremant, I kan vælge et glas whisky, I kan vælge lige præcis, hvad I vil. Hovedsagen er i og for sig bare at lægge fuldstændig mærke til alle smagsnuancer, når man nu kommer ind i munden. Det er selvfølgelig nemmest, når det er noget, der skal tygges. Man kan også vælge det. Fordi det der med at putte noget flydende ind, og så kan man ikke have i munden i så lang tid. Det glider jo ned af sig selv. Ligesom. Så rigtigt. Der er mange andre ting, man kan kigge på, eller man kan lytte til. Det er rigtigt. Det har du ret i. Hvor er jeg på en slampe på, ikke? Ja. Ja. Kig på det her glas. Nej. Og snus til. Lad os spise mig. Ja. Så man så får... Så man får alle sanser med, man mærker, når man har glasset i hånden, og så man får det hele med. Det er svært at overspise, hvis du er til stede hele tiden. Ja, det har du fuldstændig ret i. Altså, det er jo også, det er noget af det, også, som gammeldags juleaftener jo gik ud på. Ikke? At, altså, nu om dagen har jeg hørt om, hvordan familierne de egentlig bare kaster en bunke gaver ned foran hver unge, og så sidder de og flår papiret af. Men altså, i gamle dage, der gav vi jo én gave ad gangen rundt til familien, så alle det fulgte med. Og jeg havde en mormor som endda. Kender I de mormøder? Ja, båndet blev rullet op og lagt til side, og papiret blev glat ud og lagt fint sammen, så det kunne bruges igen. Altså, hvad er det så i vejen med det?
Det er der jo simpelthen ikke noget som helst galt, men jeg synes, det var en fantastisk ting, som gjorde, at hun hjalp til med, at gaveudpakningen blev forlænget. Det vil sige, at glæden blev forlænget, og hele situationen omkring juleaften og gaveudpakningen blev jo central for den 24. om aftenen der. Det var jo så vidunderligt. Jeg synes, at, når jeg så hører min søn fortælle om, min søn er nogle gange i en anden familie, så han synes, at han savner noget, når nu ikke det der er der. Yeah. Ja, så jeg mente det meget, meget positivt. Ja. Så jo mere vi sådan ligesom kan få noget nærvær ind i de daglige situationer, jo bedre. Og det kunne vi jo, det kan enhver jo sådan set undervise i. Ikke? Prøv at se, hvad sker der egentlig, hvis vi er nærværende, mens vi taler sammen bare. Det må jo også lave en øvelse med. Hvad sker der egentlig, hvis vi er fuldt nærværende, mens vi taler sammen? Ved vi overhovedet, hvad det er? Ikke alle sammen. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der ikke aner, hvad kontakt er. Noget af det skal vi også tale om, enten i morgen eller på søndag, det kan jeg ikke huske hvornår. Men det er et oplagt emne ind i den kognitive metode. Et oplagt emne for folk med angst, stress og depression. Fordi der er rigtig, rigtig mange af dem, som er ude af kontakt, både med sig selv, men også med andre. Lad os da prøve at finde ud af, hvad er kontakt? Og hvad sker der egentlig, hvis jeg går sådan helt ind i kontakt med et andet menneske? Jeg har lavet nogle eksperimenter med nogle af mine kursister, hvor de spurgte mig, Merete, hvad er kontakt? Jamen, har du lyst til at prøve det, har jeg så spurgt. Ja. Tør du godt? Helt ærligt. Så kommer jeg og sætter mig over for dig, kigger dig dybt ind i øjnene, og er bare sammen med dig i 3 minutter. Vil du være med til det? Og der er der et par af kursisterne, der har gået ind på, men det er lidt grænseoverskridende for mig. Men det er faktisk meget godt, fordi så får vi en snak om, hvad er kontakt. Det er også nærvær. Kontakt og nærvær hænger meget, meget nær sammen. Og det ved jeg, jeg kan fornemme, at der er nogle bevægelseslærer herinde. Og nogle af jer, der ved noget om nogle muskler og noget. Ja. Det er jo også kontakt. Det er jo kontakt med kroppen. Og lige så snart vi har fået kontakt med kroppen, så bliver det da ulige meget nemmere også at få kontakt med et andet menneske. Jamen, jeg er simpelthen nødt til at sige, at jeg bare ikke slippe det billede. Jeg arbejder på Odense sygehus. Ja. Og det er rigtigt, og det er jo også blandt fysioterapeuter. Og der er jo rigtig mange i det offentlige sygehusvæsen, som synes, vi har så travlt. Jeg er så stresset, og de er sådan ved at haste det hele fra sig. Ja. Ja. Samtidig med, at man ved, at de stadigvæk igen og igen og igen har forskellige virus, der kører på en afdeling, ja. Og så er vi isolationsstuer, så er der endnu mere stress på. Ja. Og jeg synes, den er så sød, den der. Fordi hvis de bare ville vaske fingrene, som forskriften siger, ja. Så, for jeg har jo samtidig gjort det, fordi jeg tænker, jeg har lige brug for en pause, så tænker jeg, det er jo helt legalt at stå og vaske dem, som jeg skal gøre. Ja. Og det er meditativt, og det er hyggeligt, og det er rart, og det er afstressende, så kan jeg gå ud igen. Så måske skal vi bare lave et håndvaskerkursus? Jeg mener det helt seriøst. Prøv at tænke, nogen de siger, at de har så travlt, de ikke kunne på VC. Det er jo noget prøv. Ja. Altså man er på arbejde 7,5 time om dagen, og sammenlagt, så handler det måske om 7 minutter, de trækker ud, hvis de går på toilet 2 gange. Ja. Så det er jo det. Det er ren nonsens. Det er en tanke, som vi nemt kunne bruge som case til at omstrukturere. For er det sandt? Er det virkelig sandt, at vi ikke har tid til at gå på toilettet? Nej, det er det måske ikke. Kunne det være nogle andre synsvinkler? Og lige præcis der kommer den kognitive metode, jeg synes, er rigtig meget til hjælp. Så hvad er det, der gør op i bagagen, op i baggrund og op i grundindtagelser, der gør, at vi vil tillade os selv at gå på arbejde, uden at gå på toilettet? Det er fordi, der ligger noget i grundindtagelserne om, at et eller andet ligger der i grundindtagelser om, at vi skal være til rådighed mere for de andre end for os selv. Så ja. Og så den der, og så er det infektionerne. Altså jeg synes, det er helt fantastisk. Du kan jo hænge den op, og nu bliver jeg sender den til dig på slide, så kan du printe den op. Ja. En anden ting er bevægelse. Ja, ja. Jamen, jeg tænker nemlig også, at jeg tænker, er rigtig godt at være opmærksom på, når man skal undervise i det. Det er også det, hvad det er, man beder folk om at være opmærksom på, fordi for mange kan det være enormt særligt, hvis man ikke kender til det, og man i øvrigt har haft kaos i hovedet, og ikke kan holde ud at være i sig selv. Altså, det er ret. Så kan det være en rigtig god idé at sige ret opmærksomhed mod klassen, eller noget, som er uden for en til, at derfor at starte med det, eller mærke, for det er mindre skræmmende, end at skulle mærke hjertet, der banker, eller altså, være opmærksom på det der med, at man får både ret opmærksomhed ud af sig selv, og også i dag.
Ja, altså lyde. Lyde er rigtig, rigtig godt. Altså, og der er jo mange, som... det kan jeg huske, når vi så sad og lavede mindfulness. Vi sad lige inde bag ved et køkken, hvor der tit var nogen, der skramlede med porcelæn. Åh, det er irriterende. Kan du ikke gå ud med Rita og sige, at de skal være stille? Vi kan også rette opmærksomhed ind i de lyde, der er ude i køkkenet. Det er da okay. Så lad os da prøve at mærke køkkenets lyde, og så vores egne lyde, og lyde nede på gaden. Og den her, den suser også. Nu laver vi da ret opmærksomheden op på den. Så vi har jo rigtig, rigtig mange ting til vores rådighed, som vi kan rette opmærksomheden ind på. Der er sådan set ikke nogen som helst grænser. Det er os, der bestemmer det. Ja. Men hvis man har besluttet sig for, at det skal være åndedrættet nu, der er i fokus, ja, så kan det vel være inviterende, at der er tallerkenskramme indenfor. Ja. Det er jo altid vende tilbage til. Altså, hvis du vender opmærksomheden på den lyd, så er det som om, når du har opmærksomheden på den, så forduster den. Det gør lige nogen til. Og så kan du vende tilbage til ånden. Jeg blev så glad, fordi jeg blev så glad, at jeg fik til noget mindfulness, hvor min næste sagde, at det er det, der er mindfulness. Mindfulness ikke er ikke at blive registreret af lyden, det er at registrere, at du har skide irriterende lyd, og du så går tilbage. Og så vil den bevæge sig tilbage til åndedrættet. Jamen, det var lige præcis, jeg skulle lige til at tegne det, ja. Fordi, og det, fordi når jeg siger åndedræt, for eksempel, eller hvis jeg siger hvad som helst, det kan åndedræt lyd, uanset hvad jeg siger, ret opmærksomhed ind på åndedræt, så gør sindet det, at den går ud i en tanke, for eksempel, eller ud i en lyd, eller ud i noget andet. Så siger jeg, vend tilbage til åndedrættet. Så siger sindet noget nyt. Så siger jeg, vend tilbage til åndedrættet. Det her, det er mindfulness. Mindfulness er ikke, at vi er i stand til at blive inde i det åndedræt. Det er meditation. Det er, når vi har fået ro i vores sind, så er det, at vi kan være i stand til neutral iagttagelse og bare være med det, som er fuldstændig uden altså lidt buddha-agtigt. Og det tror jeg faktisk ikke, der er særlig mange mennesker i Danmark, der kan være i den tilstand. Det er slet ikke en ambition. Det er ikke nødvendigt. Så det er det. Så I kan være helt rolige, både selv og også sige det til jeres kursister, at når I så står og vasker hænder, og I så alligevel kommer til at tænke på det, I skal lige om lidt, men fred være med det. Flyt opmærksomheden tilbage til hænderne. Og så ryger den igen. Flyt opmærksomheden tilbage til hænderne. Og det er så bevægelsen. Og så kan vi så, i og med at vi træner det, så vil der komme større og større mellemrum imellem tankerne eller de andre forstyrrelser. Og de der større og større mellemrum, det er så dem, der til sidst bliver så store, at vi sådan set bare kan sidde og være med det, som er. Og så er det jo godt nok. Så er det jo lige meget, om der er ro, eller uro, eller angst, eller stress, eller hvad pokker der er. Fordi vi er egentlig bare opmærksomme på det, som er. Og så er vi nået frem. Man kan ikke sige, at vi er nået frem, når vi er kommet i ro. Det er ikke sådan, det er. Vi er nået frem, når vi kan være opmærksomme på det, som er lige nu. Med det hele. Ja, det er vist egentlig det. Det er vist det, jeg vil sige. Og så lovede jeg et timeglas. Det kan vi godt nå på 2 minutter. Længere tid behøver det så, om ikke at tage. Ja. Og om I lukker øjnene eller ej, det har ingen betydning. Start med at lægge mærke til, at du sidder på stolen. Og har fødderne i gulvet. Og så fra den her position på din stol, retter du nu din opmærksomhed ud på det, som du oplever lige nu. Det, som du oplever fra din krop, eller i din krop. Og med dine sanser. Og med dit sind. Det vil
sige tanker og følelser. Så du oplever en form for helhed lige nu. Oplever det hele, uden at du gør forskel eller fordyber dig mere i noget andet. Og så trækker du opmærksomheden helt smalt ind i åndedrag. Alle de andre indtryk, dem lægger du bag dig. Og lægger nu mærke til de fysiske fornemmelser ved åndedræt. Brystkassen, der hæver og sænker sig. Maven, der hæver og sænker sig. Luftstrømmen hele vejen ind. Så udvider du din opmærksomhed til også at omfatte hele kroppen og din holdning og dit ansigtsudtryk og dine sanser og dit sind. Uanset hvad du oplever, så lader du det hele være, lige som det er.